Hej, så laver vi den her lille video her. For at komme ind på redigeringsdelen, så skal du komme ind i backoffice. Det er så i det her tilfælde kreaeksperten.dk, og så backoffice. Husk med en stor B, det er det altid, og så index.php. Og så indtaster man sit ordnavn og sin adgangskode, og så logger man ind. Så for at tilføje nye varer eller nye produkter, så katalog, varer, trykker på den, trykker man på det her lille plus herovre, tilføje ny, så er der forskellige ting, som man kan vælge mellem her, og det kommer du måske også til at vælge i fremtiden. Så når man har flere produkter, så kan man jo for eksempel almindelig produkt, det er bare en almindelig, for eksempel en fiskestang eller en krog eller en vest eller et eller andet. Hvis det skal være noget, som er en del af noget andet, så trykker man på det her, og så tilføjer de oplysninger, der skal til. Men ellers umiddelbart så vil jeg sige, at standardprodukter, hvis det er et enkelt unikt produkt, så er det fint nok at tilføje det. Så vi tilføjer et produkt her, test, og så hvis man har referencenummer og så videre, skal produktet være aktiveret, ja selvfølgelig. Så kan det være, at man vil teste sit produkt først, så kan det være, at man skal sige nej i stedet. Så kan man rigtig videre lidt. Som oftest bruger man aktiveret, og så hvor skal det vises? Det skal selvfølgelig vises overalt. Det siger sig selv. Og så hvis der er noget, der kun skal sælges online, og måske man har en butik i forvejen, så kan det være, at det bliver kun solgt online og ikke ind i selve butikken, så bliver det lidt mere specielt. Hvad har en tilstand af i? Nyt rundt i standsæt. Ellers så får man en kort beskrivelse, når man klikker ind på selve produktet, det der som vises øverst. Så det er kort overskrift, produktbeskrivelse, yes. Og så hvis man skal have en længere produktbeskrivelse, så forklarer hvad produktet kan, og hvad det er godt til, og bla bla bla, så tilføjer man selvfølgelig en længere forklaring her. Og så før man går videre, så gemmer man, eller hvis man bare gemmer og så fortsætter senere, så trykker man bare gennem, og så kommer man ud af det. Gennem oplev. Så gemmer produktet, og så bliver det oprettet succesfuldt. Og man så bagefter tilføjer en pris, lad os sige 125. Og for eksempel hvis man får nogle produkter til lad os sige en 20'er, så bliver det også registreret i som indkøbspris. Men ellers så tilføjer man produktets pris før moms, og så regner den automatisk ud, hvis det her det selvfølgelig er valgt. Og ja, og så kan man vise tilbudsikon, for eksempel hvis du har et produkt på tilbud, så kommer der ligesom en lille banner hen over billedet, som man så kan vise frem. Så hvis man har mange forskellige kunder, og som køber måske meget, og har været i længere tid, og måske man handler B2B eller et eller andet, så tilføjer man det her.
tilføje en specifik pris til den lige præcis den målgruppe, som man gerne vil sælge til. Ellers gem og bliv. Så er prisen gemt. SEO. Så for eksempel produktets tekst, som det kommer til at vise heroppe ude i selve butikken, når kunderne køber, så der skal findes den på Google. Så det er godt at have så kort og beskrivende HTML-tag som overhovedet muligt. Altså linket. Men ellers, hvis det står på en lille kringlet måde, for eksempel en masse tal og bogstaver her bagved, så er det lidt træls. Så kan man jo generere et bedre ud. Det plejer som også at gøre automatisk, men ellers gennem liv. Succesfuldt altid også. Så skal man så tilføje, hvad for en kategori det skal være i. Not det så lad os sige, at vi havde en fluekrog for eksempel, jamen, så skulle den jo tilføjes i den kategori, og det skulle tilføjes i den her fluelinjer. Ja, der for eksempel bombardefiskeri, de sælger vel en masse flueliner. Og fiskekroge, fiskestænger, fiskesæt. Hvad nu end det skal være i, så kan man tilføje det her med hvad for nogle kategorier selve produktet skal være i. Det kan også godt være, at det bare et enkelt specielt lidt, så tilføjer man bare i et enkelt. Men jo, sådan for lavet. Producent, hvis det for eksempel er lavet af en producent, som du har tilføjet herover, så kommer det også i selve beskrivelsen for produktet. Så vil sige for eksempel, hvad er der med tilbehør? Det er jo også tilføjet. Og så kan man blive, når man har lavet alt det. Og hvordan bliver produktet sendt? Hos Danmark, som oftest, tilføjer man der. For eksempel hvis der er UPS eller GLS eller et eller andet forsendelsesfirma, eller måske du vil tjene penge på fragten, jamen så kan du også tilføje definitionerne ind i produktattributerne. Det sker derinde. Og så, ja, så kan man altid tjene sådan 5-10 kroner ekstra per produkt. Men ellers tilføjer man hos Danmark, gem og bliv. Varianter. Tilføj ny variant. For eksempel hvis det er lad os bare sige en størrelse, som jeg har tilføjet. Lad os sige det er one size t-shirt, så tilføjer jeg det. Ja, one size. Så husker man selvfølgelig altid at gemme. Så gem og bliv. Så for eksempel lad os sige det er en skostørrelse. Så tager vi skostørrelse, tager en værdi af skostørrelsen, tilføjer den, og så er det her slavearbejde, det kommer ind. For eksempel hvis du har, lad os sige, en skostørrelse fra 35 og helt op til 45, så skal du tilføje hver enkelt hver gang. Så skostørrelse, og man kan ikke kun lave det en gang. Så ja, sådan er det. Tilføje en skostørrelse 35, ned og gemme og bliv. Og
så igen tilføje en ny variant, skostørrelse, og så måske størrelse 36, og så videre, og så videre, og så videre, og så videre, indtil man er færdig. Klemmer view. Så kan vi lige se et eksempel her. Ja, så er der størrelse, one size, skostørrelse 35 og 36. Så vælge mellem her. Det gør man så med alle de forskellige man har. Så ja, så det var sådan set det med varianterne. Ned til antal. Og jeg har aktiveret det her lagersystem, ellers kommer det ind i indstilling, når man så ønsker at bruge det avancerede lagersystem. Så for eksempel, når du har tilføjet alle varianterne, så for eksempel jeg har 15 par størrelse 35, så har du 15 par, og så du har måske 10 par af størrelse 36, og så ja, så gemmer vi det. Og på billeder af de diverse produkter. Jeg har lige billeder af en t-shirt til og med, men så er det bare til at levere den der. Og så trykker på uploads. Så billeder her. Og så kan vi se et eksempel igen. Ja, så er det diverse funktioner, som det kan tilføje. For eksempel hvis du har en 5 meter fiskestang, så 5 meter eller 5.000. Eller måske du vælger at tilføje for bestemte værdier, så du ikke behøver at lave de samme omlæg hver gang. Det kan du så vælge at godt være at vælge at lave ingenting, og så måske hvis du har fragtfunktionerne sådan til en fast pris, så kan det jo sådan set være lige. Men der for eksempel med de diverse egenskaber, der har vi her. Ja, der kan man tilføje de produktattributter, der foregår her, og egenskaber. Det kan så tilføjes. Ja, jeg forestiller vi lige med det her. Gemmerbliv. Så kommer vi så til tilpasning. Og her er det sådan, at hvis man skal for eksempel importere kommaseparerede filer, CSV-filer, jamen så putter man det her, for eksempel 1 for ja og 0 for nej. Så, men det er ikke noget, man bruger særlig tit, også fra hvis man for eksempel opdaterer PrestaShop til for eksempel, som det lige er kommet til 1,6 til 9, så kan man importere sine produkter. Det er ikke noget, man bruger normalvis. Ellers, ja, så skal man igennem vedhæftninger. For eksempel hvis du har en brugermanual til dit produkt, så tilføjer du her. For eksempel i form af, ja, lad os sige, PDF-fil, eller Word-fil, eller Excel-fil, eller hvad det nu skal være, så dine kunder de kan downloade det. Og ja, så tilføjer de leverandører, som laver de produkter, det produkt, som du er i gang med, så tilføjer det. Det kan jo være, at en enkelt bliver lavet af flere, jamen så vælger du flere herovre. Og så bare gemmer du. Og hvor mange der bliver leveret, det er til lagersystemet, til optælling bagefter, hvad der bliver solgt. Og ja, og referencekoden. Og det for eksempel hvis du køber
t-shirt fra Kina til 10, så registrerer du det. Eksklusiv moms, altid. Lagersted. Det er for eksempel Grejekspertens lag, men det har vi her. Så alle de varianter, de leveres så fra Lagerekspertens lager, og det er sådan set det. Tillykke, du er kommet igennem dit første produkt, så starter vi bare forfra med det næste.